optager den video. Nej! Vi vil godt høre det selv. Hvorfor spørger du så? Der kommer en bil. Hun er lort! Er du sikker på, at vi må køre herude? Jeg tror, det er en cykelsti her. Tror du ikke? Hvorfor? Pas på, den sidder løs. Den gør. Ja. Kom så, giv os et smiley face. Cykler her med en hånd, og det går for godt. Sikke en god røv, ham i. Han bliver da kørt i der via. Wow, der er 1 kilometer. Ja, det er dejligt, ikke? For en dejlig cykeltur. Helt sikkert. Jep. Jeg kan ikke række hånden ud. Der er biler, så vi stopper. Okay. Vi kører lige. Okay, vi er der lille. Kommer lige en bil mere. Der kommer en bil. Man skal jo holde til bilen. Ja. Ej, så drejer den. Hov. Min cykel er lidt rust. Okay, vi kan vist ikke se, hvad den kommer lige på 60 km. På 60 km. Okay. Nu tager vi den her, ikke? Jeg vil få klart mere. Det er for smukke til. Du ødelægger bare din mobil. Ej, det tror jeg nu ikke lige. Sodavand! Du har ingen ringklok. Puha. Ring til politiet, mand! Ikke noget. Byggeplads. Sænk farten. Det tror jeg. For øl. Det var det altså. Det var sådan. Jeg ved ikke, hvad den hedder. Hvad den hedder. Det er bare et øl. Ja. Tror du, det er sjovt at filme i en gade? Vi filmede bare hele vejen fra Tarp til Kvavlund. Okay, ikke helt fra Tarp af. Der er en motorcykel, det kan køre over 60 km i timen. Øj, den kører hurtigt, mand. Eller køre helt den side. Hallo i dag. Det er mand. Hvad tror du, det var? Så er vi snart i Kvavlund. Og jeg kan se Kvavlund. Ja, vi kan se lige at stille sig. Skal vi tage til en venner? Skal vi ikke tage til en af mine venner? Det kan vi godt. Også en af dine venner. Så kan det vennerne lære hinanden at kende, hvis de ikke kender Ligesom vi hinanden. har lært hinanden at kende. Vi gik i pilotklasse. Det kan også være, at de gør klasse sammen. Jordkørsel. Lykkesvang. Det lyder lidt kedeligt. Det kan vi ikke. Filmer man lige... Der var en hjort. Var der en hjort? Eller ikke en hjort, men sådan en Bambi. Eller... Tillykke! Ja, med
ved jeg ikke. Eller også er det fordi sådan en el, den er klogere eller sådan noget. Der var vist noget vand. Der var en sø. Også en sø. Er det måge? Ej, nu kommer der en bil, Julie. Ej, nu kommer vi ind i Esbjerg igen. Vi kører til højre.